Hej så sammen, det er Hamon her. I dag vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man kan downloade gratis og lovligt fra YouTube af, hvis man altså har spurgt lov af personen, om man må downloade fra ens videoer fra YouTube. I må selvfølgelig gerne downloade min, fordi den er under den licens her, Creative Commons licens. Så I må gerne dele den ud til alle sammen. Og hvis I vil se mere om den Creative Commons licens, jeg har, så kan I lige gå ind på min hjemmeside hernede. Der er også lavet en liste over de forskellige musik. Ja, og de forskellige gratis musik, man kan downloade fra nettet af. Men altså, hvis jeg skal downloade fra YouTube af, som er gratis og lovlig, så behøver man slet ikke nogle programmer til det faktisk. Det eneste, man skal gøre, det er at gå ind på keepvid.com. Og det, man gør, det er at tage hele den her tekst herop, adressen herop, og gå ind her og kopiere den herind. Man kan også øjeklikke og så kopiere ind, eller sætte ind. Og så trykker man download. Og så hvis det her kommer frem, så trykker man bare run. Og så kan man se, at der kommer nogle forskellige formater her. Men den højeste format, som man kan se her, det er sådan der 1280x720. Det er sådan den højeste definition, der er. Og det er også den bedste kvalitet. Så det man gør, det er faktisk bare højreklik. Og så gem som. Og så finder man det sted, hvor man gerne vil gemme den hen. Så giver man skrivebordet. Så er du faktisk færdig, så behøver du ikke mere sådan downloadet, og du behøver slet ikke nogle programmer til det. Men lige en ting mere. Igen, I skal huske at spørge om personen om lov, om I må gerne downloade hans videoer. Ellers så begynder det så at blive lovligt bagefter. Så ja, I må gerne downloade mine videoer. I må selvfølgelig gerne sprede især den her video omkring, hvordan man downloader gratis og lovlig musik fra internettet af. Så jeg vil da håbe, I vil dele den her til alle sammen med jeres venner på Facebook og andre steder. Så der er ikke mere i det. Vi ses!